Så vil jeg gerne lave sådan en turbogennemgang af hovedelementerne i Carsten Koch-udvalgets, det må vel nærmest være tredje rapport, nemlig som der står her på materialet, den del som hedder nye veje mod job for, og så målgruppen for rapporten, borgere i udkanten af arbejdsmarkedet. Og den er jo imødeset med en vis længsel, må man sige, især kan man sige, fordi den falder lige efter, eller ovenpå, eller hvad vi nu skal sige, de forskellige reformer, og her tænker jeg jo især på kontanthjælpsreformen og på førtidspensionsreformen, men også i nogen grad efter sygedagpengereformen. Ekspertgruppen har talt, og det her er jo, ligesom de to forrige rapporter, forslag til, hvordan man i ekspertgruppen, svært at tale dansk, skal tilrettelægge indsatsen, og så her er det jo altså så for borgerne i udkanten af arbejdsmarkedet. Og som det står på planche 2 her, så forestiller man sig en indsats, eller indsatser, som skal koordineres under 3 hovedoverskrifter, nemlig en ny, ikke alene en virksomhedsrettet indsats, men en ny virksomhedsrettet indsats, en styrket tværfaglig indsats og en mere målrettet uddannelsesindsats. Det sidste kan man jo nok sige er sådan set måske en lille smule overraskende, at man tænker uddannelse, når man tænker på denne her målgruppe. På den anden side passer det rigtig, rigtig godt med de andre reformer. Der er 28 forskellige tiltag, og der vil jeg løbe dem igennem, som jeg tænker er de mest interessante. Og der tænker jeg, at den første har under punktet ny virksomhedsrettet indsats, nemlig nyt forberedende virksomhedsforløb for borgere, der har været på længerevarende forsørgelse, må vi nok sige, på offentlig forsørgelse i mere end 2 år. Læg mærke til, der står ikke kontanthjælp, der står offentlig forsørgelse. De skal deltage i et virksomhedsrettet tilbud. Derudover så foreslår man en fleksibel løntilskud, som skal smidiggøre overgangen fra privat virksomhedspraktik til privat løntilskud. Og det kunne man da godt sige, det lyder måske ikke så voldsomt meget, men det kunne være et praktisk tiltag, som virkelig kunne betyde noget for de borgere, som har en mulighed for at få et beskæftigelsesrettet tilbud ude på private virksomheder. Så man kan i virkeligheden sige, at jeg ser det her, nu er det jo lige kommet i dag, så det er jo nyt, men ser det egentlig som en blanding af nogle overordnede, meget principielle, store tiltag, og så nogle hvad skal man sige, mere værktøjsorienterede, helt praktiske tiltag. Jobrettede tilbud skal være udgangspunktet. Det er jo en af de politiske sværvægtere i det her. Det kommer jo ikke bag på nogen, fordi det passer så fint med reformerne, som er faldet fra 1. januar 2013 og frem til i dag. Det der nok er en overraskelse, ja, det kan man måske godt sige, men i hvert fald med et vink med en vognstang om, hvad man mener. Det er, som der står her, at statsrefusionen til statsrefusionen til kommunernes driftsudgifter til uddannelse og virksomhedsrettede indsatser skal målrettes. Og det vil sige, det er for eksempel udgifterne til brobygningsforløb. Og det betyder faktisk, at man agter, så vidt jeg forstår det i hvert fald, at helt at ophæve statsrefusionen til til det, vi i dag kender som paragraf 32 stykke 1 nummer 2 tilbud, altså særligt tilrettelagte tilbud, hvor der derimod selvfølgelig stadig skal være statsrefusion til egentlig uddannelse. Og derudover skal der så være en bedre statsrefusion eller økonomisk mulighed for tilskud i forbindelse med driftsudgifter til virksomhedsrettede tilbud og mindre. Så skal der laves en ekstra indsats for de mest udsatte borgere, og det er her man taler om, som der står på planchen, målrettet gentagende aktivering, hvor kontanthjælpsmodtagerne har gået passive de seneste 2 år. De får simpelthen pligt til virksomhedsrettet tilbud, og det kunne også være forberedende, som der står der, forberedende virksomhedsforløb, og uddannelse der, hvor det er en mulighed,
Og derudover så skal sagen forelægges for rehabiliteringsteamet med mulighed for en tværfaglig indsats. I øvrigt så beskæftiger man sig i omtalen af de 28 punkter også med det her om, at der skal laves planer, der skal laves en slags plan, det er jo undervejs allerede, men man taler om de planer i bredere forstand, alle offentlige planer. Og derudover beskæftigelsesretten skal i højere grad tilrettelægges ud fra et længere perspektiv allerede fra starten. Og det må man sige, det passer jo rigtig, rigtig fint med det forslag, det forlig, der ligger, og det forslag, vi forventer omkring finansieringsreformen på beskæftigelsesområdet. Der er noget omkring økonomien for jobparate kontanthjælpsmodtagere. Det ved jeg ikke umiddelbart, kunne man næsten forestille sig, at det er en genindførelse i videre omfang af beskæftigelsestillægget. Der er punkt 2 her på denne her side. På planche 4 om rimelighedskravet er, at rimelighedskravet frem for, at, som det gør i dag, og til udgangspunkt i antallet mellem ordinært ansatte og ansatte i virksomhedspraktik og løntilskud, i langt højere grad skal til udgangspunkt i det antal timer, der arbejdes. Det synes jeg lyder meget interessant. Og derudover en anden ting, der har været efterspurgt, en lempelse af kravet for kravene, altså det må jo være rimelighedskravene, når der er tale om socialøkonomiske virksomheder, fordi der har man jo nogle gange virkelig problemer med rimelighedskravene. Der er slås på tromme for yderligere afbureaukratisering og kompetenceløft for medarbejdere, der arbejder med virksomhedsrettet indsats, hvilket sådan set også passer glimrende med den generelle forpligtelse i beskæftigelsesreformen til yderligere virksomhedsrettet indsats fra 1.7. i år. Men her skal kompetenceløftet dreje sig om specifikt om de mennesker, eller de fagpersoner, der arbejder med ledige, som er i udkanten af arbejdsmarkedet. En anden lille ting, som ikke er så en lille ting i praksis, nemlig forskelsbehandlingsloven, som jeg i hvert fald har en oplevelse af, selvfølgelig er dybt relevant forbud mod forskelsbehandling på arbejdsmarkedet. Her ønsker man en øget information omkring den lovgivning. Så vil det være sådan, det forslag det her, det vil altså sige, det er anbefalinger, og så må vi jo se, hvad der kan skabes politisk enighed om, at kommunalbestyrelsen i den enkelte kommune kan beslutte, at rehabiliteringsteamet tillægges egentlig beslutningskompetence for såvel ydelser som indsats. Det bliver meget spændende at se, hvordan det bliver udmøntet, og jo selvfølgelig, hvis det bliver til virkelighed, også hvordan kommunerne vil tage det til sig. Smidige overgange fra ung til voksen, kæmpe område, som nogle mennesker har arbejdet rigtig, rigtig meget med i mange år, så jeg tænker, at det vil være rigtig fint at få fokus på det i hvert fald. Og så et kig igen på mentorstøtten, især mentorstøtte i overgangsperioder fra til for eksempel job og uddannelse. Der er den her sidste pind om planen, en plan. Vi skal huske på, hvad det er for en målgruppe, vi snakker om. Der er jo en plan på vej, nemlig min plan fra 1.7. i år, efter beskæftigelsesloven. Hvad hedder det dog? Er der nogen, der også skal have rehabiliteringsplaner? Men en plan, og læg mærke til, hvad der står her, der går på tværs af offentlige systemer, og der skal man jo have i baghovedet, hvad det er for en målgruppe, nemlig borgere på kanten af arbejdsmarkedet, der er tale om. Interessant tanke, som godt kunne virkelig gøre det lettere med det tværfaglige samarbejde, men det er vel heller ikke helt ubetænkeligt. Der er i hvert fald nogle ting, der skal overvejes grundigt i den forbindelse. Så vil man arbejde med styrket metodeudvikling, nye forsøg og nye tiltag, som der står tidlig tværfaglig afklaring. Meget spændende. Borgerrettet progressionsværktøj og digitalt budgetterings- og investeringsværktøj og yderligere fokus på kommunernes resultater. Kompetenceløft tværfagligt med henblik på at give kompetenceløft til medarbejderne i rehabiliteringsteams. Det er jo et store komplicerede område, de sidder med, så det lyder i hvert fald også meget interessant.
harmonisering med mål og begreber på tværs af lovgivningen. Det er jo ganske ambitiøst indsatspakker om tværfaglige indsatser, fordi det er jo så virkelig vigtigt at få fastholdt viden og inspiration, som her står. Forsøg med yderligere borgerindflydelse, og man kan sige, det har man jo allerede sat noget i gang på de her områder i forbindelse med kontanthjælpsreformen, men der skal åbenbart være yderligere fokus på de dele. Og så en ting, nok den ting, som har været næsten mest efterspurgt i forbindelse med Carsten Koch-udvalgets fokus på borgerne på kanten af arbejdsmarkedet, nemlig spørgsmålet om revalidering. Og da man jo, som jeg har været inde på tidligere, anbefaler yderligere og forberedende muligheder for virksomhedsindsats, så hænger det vel også sammen med, det er i hvert fald en udfordrende og spændende tanke, at man simpelthen siger, at der skal være en målrettet revalideringsordning med fokus på ordinær uddannelse. Og at man så foreslår, at man ophæver forrevalidering, det har vel næsten været på vej til undervejs et stykke tid, men man også gør det rent lovgivningsmæssigt, og at man så i virkeligheden vil ophæve den del af revalideringen, som jo har været mest anvendt de sidste mange år, har været politisk absolut den bedste tone at anvende, nemlig virksomhedsrevalidering. Det sidste skal jo så ses, som jeg sagde før, i forlængelse af det, vi startede med omkring de virksomhedsrettede tilbud. Bedre betingelser for voksenlærlingeordningen. Virksomheder, der tager en over 25 år med en 2 års ledighedsperiode bag sig, skal kunne få 50 kroner i timen i tilskud. Realkompetenceafklaring, jeg kan næsten ikke sige det, nu fik jeg sagt det, realkompetenceafklaring, også til ufaglærte sygedagpengemodtagere over 30 år. Det passer jo med de ting, vi har set på det punkt, både i kontanthjælpsreformen og i beskæftigelsesreformen. Så er der nogle andre ting her omkring den praktiske ting her. Det tænker det er sådan, vi er lidt mere praksisnært her. Smidigere afdrag på gæld til det offentlige. Det ved man jo, at folk, der slæber rundt, hvis jeg må bruge det udtryk med stor gæld, kan have ganske svært ved at komme videre og komme i beskæftigelse. Mulig forhåndskompensering af transportudgifterne, som ofte er et problem. Aktive tilbud, det synes jeg er rigtig interessant til tilbud til indsatte i fængsler. Og så til noget helt andet, som jeg tror, man kan kalde det. Delvis raskmelding skal være udgangspunktet i lidt længere sygemelding. Og man må vel sige, det er jo sådan en ting, hvor kom det lige fra. Det er vel for at forhindre, at sygemeldte hænger for længe fast ved fulde sygemeldinger. Så jeg tænker det som en overbygning til reglen om, at man, hvis vedkommende fortsat er fuldt ud uarbejdsdygtig ved 8. uge, skal begrunde, hvad der er grunden til fuld sygemelding, så kan man sige, at det her er en yderligere indsats på det område. Serviceeftersyn af de handicapkompenserende ordninger. Rigtig interessant. Meget interessant, fordi der er jo altid virkelig nogle muligheder i dag, i hvert fald for fastholdelse. Jeg glæder mig til at sætte mig meget mere ind i det. Og så støtte til overgang fra dagpengesystemet, enten til selvforsørgere eller til kontanthjælp, ved muligheder for, her står der, at selvforsørgerne skal have mulighed til samtaler under de første 3 måneders ledighed. De dagpengemodtagere, der mister retten til a-kassedagpenge, som overgår til kontanthjælp, faktisk kan fast ansættes i løntilskud i en virksomhed, som de tidligere har været i løntilskud i som dagpengemodtagere. Så det er stort og småt imellem hinanden. Samlet under, jeg hopper lige tilbage igen, under de her 3 overskrifter, en ny virksomhedsrettet indsats, styrket tværfaglig indsats og en mere målrettet uddannelse. Det er vores første indspark om det her, og hvis det ellers bliver til noget, hvad vi vel nok måske kan regne med, det må vi se, så er det i hvert fald noget, vi vil gå stærkt på banen med og beskæftige os meget mere med.